My god, hvad er det? Det var alle mulige billeder. På væggene? Ja. Shit, må jeg se det? Du har lige set det. Undskyld, okay. Hvad er det, du spiller? Minecraft. Er det den rigtige Minecraft? Den der koster 45 kroner? Ja. Jeg skal lige filme, hvad du kan få. Hvad er det for noget? Kan du pege på dem og sige, hvad det er? Det er sådan nogle sten. Det er sådan noget... Det er sådan nogle sten med sådan noget grønt. Ja, og så er der sådan noget med græs på nedenunder og sådan noget. Nej, så er der sådan noget træstykker og mursten og det samme som det der. Ja. Og så det der sådan sten, og så er der jord med græs, så er der jeg ved ikke hvad det er, det ligner sådan. Så er der kviksand, så er der sand, så er der sådan der. Og den ene kviksand og den anden er sand? Blodsten og træ og lidt mørkere træ og meget lyst træ og stentrapper og trætrappe og murstenstrappe og så er der sådan flade. Og så er der kul til det der andet, så er der hudfarvet diamant, gul diamant, diamant, mørkeblå diamant. Så er der sådan noget, sådan rød diamant, så er der guld og hvid og sådan noget der blåt, og så er der det der, det er sådan mørkeblåt, sådan noget sort, sådan en lille nogen på. Og så er der hvid, med sne, så er der glas, så er der sådan noget gult, så er der det der, så er der det der, jeg ved ikke hvad det er, så er der hvid, hvor er de der billeder, så er der grå, og så er der lyserød, så er der lysegrøn, og så er der gul, så er der lyseblå, så er der lilla, så er der orange, så er der grøn, så er der rød, så er der mørkegrøn, og så er der brun, så er der mørkeblå, lyselilla og en lyseblå, sådan en kroagtig og en trappe, lys, glas, noget glas, sådan helt klassen, der er mega tynde, og sådan døre, så er der sådan en slags vindue nedenunder, så er der hegn, så er der sådan noget hegn, så er der en seng, så er der bøger, så er der billeder, så er der sådan men som bliver der meget nu i... Skal vi ikke holde en pause? Og så kan man sådan ting, hvor man kan tage ting væk, så den der, en pejs, sådan en skudsting, så er der dynamit, TNT, gul blomst, blå blomst, og det er en paddehat. Brun champignon. Svamp, ja. En champignon, ja. Og en svamp og kaktus. Så er det der græskar, så der sådan nogle. Det hedder, det hedder bambus. Så er der bambus, og så er der sådan man kan lave træ, et hjemmelavet træ, så er der sådan lidt visselstræ, så er der et træ med spindelvæv, tror jeg det er. Og så tror jeg det er sådan noget græs, og sådan noget græs, og noget græs, så man kan se jord, og det der, det er bare sådan, det er bare hvid, det er en økse, det er svær, og det er bue, og så er det bare. Sådan. Og så skal jeg lige sige det her. Bertram, kan du smile? Har du bygget det der, Bertram? Ja. Har du bygget den der hule? Ja. Med lys? Ja. Wow. Og så må man jo ikke skifte tøjles altid. Og så var der en morgen, der kunne vi jo begynde at det og bedre. Altså, Bertram havde du været så godmorgen. Det var gået ud igen. Jeg skal lige vise jer det der billede igen. Og så han kom til at skubbe den, så den lige har stået der. Ja. Så hvad måtte jeg skifte på det, og det kan de jo ikke lide. Nå. Det er altså rød, han ikke synes, der så fast til... Jeg ved ikke,
Så er der alle de her billeder. Wow. Hvad er det for et hoved, der er nede i bunden? Det blå, der er en skelet? Ja, det er et skelet. Og Creeper. Creeper. Så sygt. Det er ikke overdrevet. Har du set juletrappen? Har du fået det over på det? Det var flot. Berfens Og har du set håndbold? by, jeg kan ikke holde det.